Når man ligner lort, så kan man jo lige facewappe lidt med hende der Angelina Jolie. Så hej. Hej, det er mig, der er Angelina Jolie. Eller måske jeg bare hellere vil være hende der Kim Kardashian. Nej, jeg synes, det er så sjovt. Hej, jeg hedder Amalie. Har I glemt mig? Jeg tænkte på nu... Altså, jeg skal have en baby! Hello, it's me. I was wondering, and after all this time, you lied to me. Velkommen til Medina, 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 Medina. Oh my god, det er bare så fabulous. Let him see, let it ski, la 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 la.